Hej alle sammen og velkommen til denne her video. Lige nu er det fredag, min yndlingsdag på hele ugen, og vi skal rigtig hygge i dag. Men Nadja har spurgt, om Brian måtte hente børnene op på skolen og tage dem med sove hos Holly. Og så kommer Holly jo her i morgen og skal sove hos os, fordi Nadja og Brian skal til bryllup. Men jeg er nødt til lige at høre Amalie og Sofie, om de har lyst til det. Det er rigtig sødt af Nadja, men Amalie er ved at være lidt teenage. Det er ikke altid, hun gider. Så vi har aftalt, at Brian skal fange dem over på skolen og køre her hjem, og så snakker vi om, hvem af dem, der har lyst til at sove hos Holly. Jeg tror helt sikkert godt, Sofia vil. Så se med på den her video. De kommer nok hjem om lidt. Hvad så, Sofia? Kom, Brian har hentet jer. Mm-hmm. Hvorfor ser I sure ud? Vi er bare trætte. Åh, kunne han ikke finde jer, Malle? Hej. Hej. Hvad så, kunne Brian ikke finde jer? Jeg var i klubben, jeg var i klubben. Hvorfor ser børnene så sure ud, Brian? Det har jeg ikke sagt med dem. Har I ikke snakket med Brian? Jeg har alle ringede et par gange hjem. Hvor er Brian henne? Så sagde jeg, gå nu ud foran skolen, så kommer jeg han. Jeg var allerede ude foran skolen. Nå, hvor finder jeg du mig? Jeg fik at vide, at Nadia, hun var over i klubben. Nej, nå, men du skal bare altid gå ud foran skolen. Det siger vi altid. Ellers kan du blive ved at gå i ring. Nå, ja. Det er jo ikke sjovt, Brian. Og Sofia var også over i klubben til sidst. Oh my god! Hun var der ikke første gang. Første gang var der, var hun der ikke. Ej, Brian. Så var jeg over hendes klasse, så var hun heller ikke. Men det var så var jeg klubben igen, så var hun der. Åh, men jeg tror, vi skal sige til Nadia næste gang, så skal alle børn gå ud foran skolen og vente. Ja. For det er også synd for dig, Brian, du går rundt og rundt. Det bliver man altså træt af. Ja, ja. Men jeg tog derude. Så. Brian. Nej, det er også, klart. Jeg er vant til, at de ringer til mig. Ja, det er klart. Du er meget undskyld. Det er du. Jeg tror også, at jeg har ringet til dig, Sofia. Nå. Vil du lige have en kop kaffe, Brian, mens vi finder ud af, hvor mange skal med at sove, og mange skal ikke med at sove? Ja, okay. Kom lige indenfor. Ikke, Malle? Du skulle lige finde, om du vil sove hos Holly, eller du ikke ville, ikke? Ja. Men det er ikke sikkert. Nej, men det er fordi... Jeg kommer helt over i svævevandet. Ej. Så ja, det er hårdt at gå og lede efter børn. I hvert fald er Sofia, hun er rigtig gerne på hjem til mig. Ja? Har du Sofias nederdel på i skole i dag? Ja, og jeg har aldrig været den til i morgen. Ja, det er så fint. Malle, har du fundet ud af, hvad du skal? Malle, hun skal... Men så skal vi jo lige... Pia, så skal vi bare lige have pakket noget tøj og en dyne, ikke? Hvis I skal sove sammen. Og så skal du sove os også i morgen, Holly. Mig, der skal sove til lørdag og søndag. Jo. Og mig, der skal sove til mig til fredag til lørdag, og så kører vi hjem til dig, så skal jeg sove til lørdag til søndag. Ja, din forældre skal jo til bryllup. Mm. Men Holly, mig og Sofie har bare snakket om, hvordan går det der med at sove med, på en madras på gulvet? Det går godt. Hvad er det nu for? Fordi du skal sove på gulvet. Altså på en madras? Fordi Sofia har jo ikke sådan en seng, man kan hive ud. Og Malle skal en anden sovende i morgen. Og Malle skal en anden med en anden sovende i morgen. Altså hos jer? Så det er ikke hos mig? Nej. Nej, du skal jo sove her i morgen. Ja. Er det kun det, vi snakker om lige nu? Ja. Ja. Og Malle... Ikke hos mig. Nej, vi snakker om her. Mm. Malle har en anden sovende her i morgen, ikke? Mm. Så der kan du ikke sove hos Malle, hvor hun slår sengen ud. Det kan du bedst lide. Sofia har en almindelig seng. Mm. Så hvad du vil du... planer, men jeg skal sove hos hende. Ja, men du gerne ligge på en høj madras på gulvet, altså en madras på gulvet? Med mor. Det er en smart idé. Ja. Sidste gang, jeg skulle sove hos nogen, ikke sidste gang, men en dag, der skulle jeg sove hos nogen, der kunne jeg ikke lige sove på gulvet, så kom der en, der var faktisk hjemme hos mig, hvor jeg havde en veninde sovende, og der kunne min veninde ikke lige ligge på gulvet, fordi der havde jeg ikke den der seng, hvor jeg kunne trække ud. Der havde jeg sådan en almindelig seng. Og der kom min mor med et forslag med, at vi kunne lægge sådan stable madrasser oven på hinanden. Altså ligesom prinsessen på ærten? Altså ikke så meget. Altså sådan en, der bliver mad, så kommer fordi så lægger bare... Altså sådan, man altså, ikke så lægger på sengen, så får man bare madrasser over, og så lægger han så over. Altså hvor man tog to eller tre madrasser og lagde om på hinanden, så kunne man ligge. Så blev man ikke bange. Men Holly, vi har kun én madras. Men Holly, prøv at fortælle mormor helt ærligt, hvad er det, du er bange for ved at ligge på gulvet på en madras? Er du bange for, at der er noget, der er nede under sengen? Det er fordi, jeg har siden Sofie, når jeg fortalte mig en historie, så er jeg blevet bange. Hvad fortalt?
du har fortalt i et sommerhus, der kom en sort hånd ud. Jamen hold lige, det var jo heller ikke løgn. Det var rigtigt. Det var noget i hvert fald, Sofie oplevede. Det har hun fortalt om mange gange. Hold lige, det var ikke, fordi jeg lå på gulvet. Nej, men det var, fordi du lå op i sengen. Hun vil ikke skræmme dig, men det er faktisk også noget, Sofie har tænkt over i mange år, ikke Sofie? Og det var faktisk noget... Jeg er faktisk stadig bange for det. Sofie følte, hvad skete, så det var ikke for at skræmme dig, Holly. Men må jeg bare vågen? Ja. Du siger også, at mor, det var ikke noget, du drømte. Og jeg tror på dig, Sofia. Men det skal du ikke være bange for, Holly, fordi det er jo... Min mor ikke kunne sige det sandt, og hvad der fortæller om noget, sådan, ligesom Sofias historie, så ville hun bare sige, nej, det er bare en drøm. Om det sagde jeg også i starten til Sofia. Jeg sagde, jeg tror altså, det er en drøm, Sofia. Men Sofia snakker om det så meget, blev så ked, jeg ikke troede på hende, så selvfølgelig tror jeg på Sofia nu. Men min mor ikke, hun ville ikke have troet på mig. Hun ville bare tænke, jamen, det var nok bare en drøm, Holly. Yeah. Fordi hun vil ikke have, at jeg bliver bange. Nej, og det er hvis jo klart. Hvis nu det var virkelig, ikke mamma? Yeah. Så hun bare sige, det er ikke virkelig, det er bare en drøm. Fordi hun vil ikke have, at jeg bliver bange, fordi så ved hun, og så skal vi have en madrasse på gulvet. Ja, ja. Jeg ved jo heller ikke, om det er helt rigtigt, det Sofie oplever, men det føler Sofie, det er. Man kan jo godt føle nogle gange, også selvom man drømmer, at det er virkelig. Skal jeg fortælle historien igen? Ja. Ja, hvis ikke Holly bliver bange. Er du klar? Okay. Mamma, derfor jeg elsker at være hjemme hos mig, det er fordi, jeg har sådan et bitte hul. Nå, nu skal jeg ikke kigge på computeren, når vi optager. Nej, nu skal jeg okay. Det her sammen med, at jeg lå i sommerhuset sammen med Malle i en dobbeltseng. Og Malle sov allerede, men jeg kunne ikke finde ud af at sove. Og så derfor så, lige da jeg lukkede øjnene, så kunne jeg mærke noget, der tog fat i min fod, så åbnede jeg lige øjnene igen. Og jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle gøre, fordi jeg var så bange. Og så vidste jeg ikke, om jeg skulle vække Malle, om jeg skulle skrige, eller hvad jeg skulle. Så derfor skreg jeg og rullede ud af sengen. Skreg? Ja, og så gav jeg slip. Var der nogen, der hørte, Sofia? Ja. Jeg kan ikke huske det. Malle vågnede, og I vågnede, og så sov jeg, når jeg sagde ja. Ja, men det er jo nogle år siden. Så vågnede Malle? Yeah. Det er nogle år siden. Så hvad sker der, Sofia? Nej, hun sagde. Jeg kan da ikke huske, hvad hun sagde. Men altså, jeg skreg altså meget højt, fordi jeg blev helt bange. Jeg vidste jo ikke, hvad jeg skulle gøre, da jeg var så lille. Naboerne hører? Nej. Nej, vi var i sommerhus, Marilis, var det ikke der? Men Sofia har ikke glemt den oplevelse nu. Det har jeg heller ikke. Nej, men det kommer ikke til at ske igen, Holly, vel? Men Sofia, tror du ikke, det har været en lille chance for, at det kunne have været en drøm? Nej. Altså, jeg tror også på Sofia, fordi det har jo også gået nogle gange, jeg tænkte lidt over. Jeg tror, det værste er, hvis der er nogen, der ikke vil tro på en. Ja. Det er også derfor, jeg siger, at jeg tror på Sofia. Altså, Malle, hun tror slet ikke på mig. Nej, men okay, jeg mamma, tror på, at du har haft mamma, en oplevelse. Mamma, jeg skal lige sige noget hemmeligt til dig, Sofia. Okay, så slukker vi lige kameraet. Og Malle, sidder du også på din computer? Mm. Har du fundet ud af, om du vil være hjemme hos mor og far, eller du er hjemme hos os, Holly? Jeg vil gerne blive hjemme. Åh, kan du kun være mor og far? Eller er det bare, fordi du gerne vil sidde ved din computer? Jo. Hvad? Du skal da også hygge med mor og far i aften, ikke? Mm. Og have fredagsslik. Ja. Yeah. Ja, og så skal du have en veninde sovende i morgen. Mm. Bliver det ikke hyggeligt, Malle? Nå, fordi det er første gang, vi sover sammen. Ja, det bliver da rigtig hyggeligt. Nå, men så tror jeg pakker til Sofia. Jeg er glad for, at du også bliver hjemme hos os, Malle. Det er også hyggeligt, i hvert fald at en af sine døtre hjemme. Mm. Ja, ikke? Jamen, så har vi da et stykke barn hjemme, og så pakker jeg til Sofia, så hun kan komme ud og sove hos Holly, og så kommer både Holly i morgen og Malles veninde, når der er gang i den her weekenden. Holly, nu har Malle besluttet sig, og hun vil helst være hjemme. Jamen, det er også godt. Ja, ikke? Men nogle gange er det måske også bedre at lege 2 end 3. Nogle gange bliver I lidt uvenner, når I leger 3, ikke? Jamen, mamma, det er helt fint nok. Ja, du er godt, Holly, og så kommer du i morgen. Bare der er en, der gider sove hos mig, det er lige meget blikken. Ja. Men og... mamma, der var Sofie, der var i sin computer, men det var det, jeg spurgte, om hun... Hun har også en computer. Ja, hun har også en computer. Mamma, vil godt få noget cola og noget slik? Jeg kan se, hvad jeg har i køkkenet. Det er jo fredag. Det er jo fredagshygge. Men hold lige, fortæl mormor og far, det havde du en computer? Ej, er det slim, du sidder med? Men jeg tror bare ikke, hun ved, hvordan du styrer den. Ved du? Jeg kan lære dig, hvordan du spiller Roblox. Ej, hold lige, er det Sofias slim? Ja, og prøv at se. Den er ej, det ligner altså en pizza. Det er så det meningen. Den er helt hård heroppe, men så når man løfter den. Men det vil jeg ikke have nogen bøtte. Ej, så vil du sige til mig, jeg har altså en bøtte. Må jeg godt få en bøtte? Ja, hvis ikke det er blevet for tørt nu. Ja, det er det ikke. Er det ikke sjovt, Sofie, at lave så meget slim med alle mulige farver? Ej, det er faktisk sjovt, men det er lidt sådan tørret ud, og så kan man lige mærke, at der er bobler i. Ej, er der? Ja, kom nu. Så kan du se det. Jamen, jeg zoomer ind på dig, så jeg kan se det hele herfra. Ej, det er da sjovt.
Jamen, Sofia, hun elsker jo at lave med slim. Ja, jeg har faktisk sagt til hende, at hun er den bedste slim til at lave slim, jeg har mødt. Hun er den bedste slimekspert, hende, Sofia. Det er også det, jeg siger til hende. Ved du godt det, Sofia? Ja. Jeg siger helt sådan til hende, at hun er den bedste slimekspert, jeg har mødt i mit liv. Åh, det var sødt sagt, Holly. Det siger jeg nogle gange til, altså ikke i mit liv, men nogle gange, den jeg har mødt i min familie. Ej, det var sødt sagt. Jeg finder lige noget at drikke til, og så pakker vi, for Brian sidder og venter ind i stuen, ikke? Mhm. Og på scenen. Så ses vi jo så bare i morgen, Sofia. Ja. Ja. Vi ses også i morgen. Det gør vi, Holly. Ej, det ser så sjovt ud. Ja. Er du også puttet slim i her, Sofia? Det var noget, som jeg ikke kunne få op. Jamen, Sofia, du har altså et eller andet med slim. Har du også noget med slim, Holly? Ja, jeg plejer. Altså, det er ikke så tit, jeg laver det, men hvis jeg nu keder mig og ikke ved, hvad jeg skal lave, så kan jeg godt finde på nogle gange lige. Og så jeg har alle tingene til at lave slim, så laver jeg nogle gange en lille bitte slim. Ja. Og så kan man ikke det, der må meget. Så hvis ikke man ved, hvad man skal lave, og så har man lige lavet en ting, som man godt ved, hvad man skal lave, så kommer man hjem. Så kommer man ind, og så ved man ikke, hvad man skal lave igen. Ja. Så irriterende. Ja. Jeg har nogle gange ikke ved, hvad jeg skal lave efter nogle ting. Der er så så ser jeg bare YouTube på min telefon. Jeg spiller altså YouTube på min computer. Ser du Sanne Ville Family, Holly? Nogle gange. Åh, hvor dejligt. Nogle gange. Jeg ser mest sådan en eller anden. Ser du gamingkanalen? Morfars gamingkanal? Ja, det har jeg faktisk set mest på YouTube. Ja, og ved du, hvem der er med i Morfars gamingkanal? Er det ikke dig? Din far? Hvor han skal tegne? Og den kommer nok på i weekenden. Du er nødt til at se, om din far kan tegne. Nej! Men det skal jeg så se. Så hvis ikke I allerede abonnerer på YouTube, så er en lille family gaming, så skal I gøre det. På næste fredag, ikke? Er ja. Det så ikke sommerferie? Jo! Du skal kun i skole 5 dage mere. Ja. Endnu? Ja, så er det sommerferie. Det sagde min mor her til det, og det sagde min lærer her. Ej, hvor dejligt. Holly, kommer du ned og besøger os i Marieløst? Det skal du spørge min mor. Ja, jeg snakker med din mor. Det kunne være så hyggeligt. Holly, vil du fortælle om dit nye værelse? Det har Sofia slet ikke set. Nu fik Jenny lige lidt slik og lidt cola. Zero. Du har slet ikke set Hollys nye værelse? Okay, mamma. Du ved jo godt, hvordan at der er sådan et stort trin. Ja. Og der er sådan en kæmpe sådan, og der kan ikke engang være en dør der, så skal det være 2. Ja. Men den der bor der, ja, først, de har bare taget til kardiner og bare rullet for. Ja. Så når man kommer ind, så når man kigger til venstre. Åh, undskyld, jeg vil ikke udlægge din ting. Så når man går ind og går lige ud, så når man kigger til venstre, ja. Så er min seng der. Så hvis man går lige ud, så er der et kæmpe stort skab. Så hvis vi kigger på sundhedsskabet til venstre, og der er mit skrivebord. Så kigger man til højre, der er min store reol med de der firkanter. Og så når man kigger ved siden af, så er den der lille reol med sådan rykker, klædeudtøj og dukketøj. Og så kigger man lidt henere hen, der er mit stativ til kjoler. Åh. Og, har du gjort plads til den lyserøde reol, du har for mormor? Ja. Hvad er det, hvad du købte i bordet? Det er bare det eneste, altså... Hvad? Hvad har du købt i bordet i dag? Bordet? Ja. Det kan godt være, at holde jer for madpakken med. Jeg har ikke købt i bordet. Nå. Nå, men bortset fra det, så Holly, jeg ved, når man kommer ind i jeres nye lejlighed, så er der 2 trin op til et stort værelse. Det er deroppe, du har værelse, ikke? Mamma, den der havde det kjoler først, ikke? Ja. Den er blevet til jakker, fordi jeg har nogle store jakker inde på mit værelse. Ah. Så jeg har sådan, ligesom når man kommer ind på kineseren, der er sådan noget, hvor man kan hænge sin jakke, og det der, ja. Det er der også om på mit værelse. Ah, men jeg lover dig, den lejlighed er så flot, jeg har fået. Men mamma, så når man kommer ind af døren igen, ja. Og kigger til højre, der er der plads til den lyserøde kjole. Godt skab. Men det eneste, der er i vejen, det er Lars' hundekurve, og nogle strømper, mor lige skal have lagt sammen. Okay.
Men Holly, jeg synes, at jeres nye lejlighed er så fed. Jeg synes, det er så flot også, at den har sådan et par trin, så der er kæmpe rum igen. Og så synes jeg, det er fedt, at I har udgang til haven. For at bo i på første sal, hvor I ikke lige kunne komme ud i haven, ikke? Jo, det kunne vi godt. Så skulle man bare gå ned og hele vejen ud til døren og rundt og rundt. Ja, det var meget besværligt. Nu har du udgang direkte til en have, der faktisk... Og mamma, vi har faktisk... vi har fået min cykel. Har du fået ny cykel? Ja, mamma, ved du det? Den lyserøde. Og så har vi også fået et været have, hvor man kan lægge solen ned. Jeg glæder mig til at sidde i haven. Jeg vidste godt, at jeg havde bestilt nye havemøbler. Og jeg kan sige, at Hollys nye have, der er stadig større end vores have. Jeg er kæmpe. Ja, den er større end vores have. Nej, den er ikke. Jo. Mig og Nadia har været rundt og kigge. Den er altså større end vores have. Må vi har dernede der i midten og der. Ja, så næsten på størrelse med vores have. Så det er i hvert fald en masse plads. Jeg tror faktisk, at I har en lille bitte større have end os. Men ellers så er vi lige meget. Okay. Jeg tror, I har altså sådan her mere end os. Okay. Og så har vi lige meget. Okay. Det tror jeg. I hvert fald bliver det dejligt for jer med en have nu, Holly. Ja, og det er kæmpe, kæmpe stort. Og mamma... Ja. Og det er samme hus som før, ikke? I boede bare på første salen før. Men mamma... Men så der er også noget asfalt, og så er der også noget græs. Ja. Så man kan både være på asfalt og græs. Ja, var det ikke en træterrasse? Jeg synes, det var en træterrasse, for det regnede engang, vi var der, hvor jeg sagde, pas på ikke glid. Så jeg tror, det er træ, og så har jeg græs. Men den er så fed. Men nu vil jeg pakke noget tøj, Sofie, og din dyne pude, ikke? Kan jeg sige hej hej, tak fordi I så med. Hej. Så laver vi en video i morgen, hvor Holly kommer. Hej hej. Hej hej.